Zima. Krhava. Jeg har virkelig, virkelig ondt i hovedet. Ja. Har du også det? Nej. Men okay, vi skal bare være glade for, at vi overhovedet er i live. Men jeg tror, vi bliver nødt til at få skaffet os nogle hovedpinepiller. Hej. Hej. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Vi vil gerne bede om nogle hovedpinepiller, hvis I har det. Ja. Skal du bare have en pakke hovedpinepiller? Vi vil gerne bede om nogle hovedpinepiller. Ja. Så det 14 kroner, måske. Ja. Så får du lige 6 kroner igen. Tak. Så, tak. Kan du have en god dag? Tak, lige måde. Hej. Hallo? Det er politiet. Ja. Jamen, det kan jeg godt. Okay. Jeg skal til afhøring op i politistationen. Jeg går ud fra, at du bare skal med. Kom. Jeg kan se, at du har været ude for en ulykke. Hvordan har du det egentlig? Altså, vi har sådan set begge to meget godt, men jeg har lidt hovedpine. Hvad mener du med vi? Altså, mig og Karoline, vi har det sådan okay. Du ved godt, hun er død, ikke? Nej, altså hun sidder lige her. Du kan selv se hende.